Hej, det er Electrified Fish. Og Kvækkertegn. Ja, og det Ja. Hvad er det? Synes det er som menneske? Nej, ingen mennesker er inde, okay? Okay. Godt. Fuck det lag. Fuck det lag. Fuck det fuck lag. Okay, jeg ved godt, jeg blander meget. Wow! Nå, men det her, det er min Let's Play series-agtigt sæson, hvor jeg laver Let's Play på den her fucking seje server. Okay, og som jeg har sagt i min anden video, så kan I bare joine. Og hvis I gerne vil have den her Let's Play, den skal fortsætte, så hit that subscribe button, okay? Godt. Bare subscribe til mig. Okay, først så tager vi home. Okay. Okay. Fuck! Hvorfor siger du ikke bup, lille bup? Fordi, lad mig se. Nej, der er ikke noget her, jeg kan slå fra. Vent lige. Lad mig se. Det er Okay. Jeg håber det her, det gør at det... Nej, det gør det ikke. Ved I hvad? Vi må bare leve med det. Min computer er bare skrød. Men jeg må kigge på min anden video for at få IP'en til serveren. Det skal jeg så meget have min computer. Alligevel så har jeg snart fødselsdag. Så. Ja, hvor mange dage egentlig? Det ved jeg da ikke. Jeg giver sgu da ikke min fødselsdag. 6? Nej, for helvede, hold nu din fucking kæft, mand. Du er fucking irriterende, du er. Ja. Ja, du er irriterende. Hallo, alle jer derude, der synes Markus er irriterende eller Creeperstyle, skriv det ned i kommentarerne. Er han irriterende? Eller er han bare nybød? Han er irriterende, er han ikke? Jeg tror, jeg har ret. Jeg tror, de fleste af jer vil nok lade være med at skrive en kommentar. Fordi jeg er en noob til YouTube. Men okay. Lad mig se. Lilian, Hvad? den første dag fik jeg en kommentar. Ej, okay, det var en dårlig kommentar. Ja. Du skal ikke sige den. Nej. Sådan, så er og det er min togbane, ja. Ja, nu bliver den helt. Okay, Iron. Jeg har ikke brug for Iron nu. Lava, I don't like lava. Lava is not good. Det sætter mig hele tiden, der går hele tiden i limen, når jeg kører på min togbane. Så er det bare lige for sig. Der var ild i ham. Ja, ild er dårligt. Jo, skal jeg give jer et godt råd? Det vil jeg også sige. Det er ikke godt. Vi skal heller ikke gå ind i ild. Nej, det gør ondt. Ja, hvis man sluger ild, ikke? Så går der ild i ens indvolle. Det ved jeg sgu da ikke noget om. Har du måske prøvet at sluge det? Nej, så hold din kæft og lad mig være irriterende lille snotkage. Ha! Det lever ikke! Ha! Gay! Jeg er sjov nok ikke gay. Så din kæft og lad mig være. Ja, nu tager du bare mine idéer, ikke også? Åh shit. Du er... Busemand! Ved I hvad? Han kommer ikke til at være med i vores næste Let's Play. Måske hvis han joiner serveren. Lad mig se. Og ved I hvad? Hvis ikke I giver mig nogle likes, så fortsætter jeg ikke den her serie. Nej. Jeg tror heller ikke, de vil se den. Jeg håber, jeg får nogle subscribers, for I'm so lonely. Og så det har min ven nu lavet til LOL. Han har bare fuldstændig gravet det hele ud. Han er X-ray. Og jeg siger ikke, hvad hans navn er. Må jeg sige det? Nej, hold din kæft. Sæt din kæft! Bum. Så er det ingen vand til mig. Kan ikke lide vand. Kan du ikke? Ja, fuck dig. Det er vigtigt. Bum. Bum.
Det her, det er mit nye sær. Williamshøved. Og her har jeg min pickaxe, min anden pickaxe, helt ærligt. Min anden pickaxe! Seriøst! Og den anden, den hedder effektivitet 2 på. Og det er løgn. Det er løgn. Ja, det er nemlig løgn. Markus er en stor løgn. Ja, jeg er et stort løg. Nej, faktisk ikke. Okay, fuck dig, Markus. Og hvad? Okay, jeg tror, jeg ender den første episode her. Men jeg skal lige outro. Det hedder Outro! ja, det hedder faktisk. Men leave a like, hvis I kunne lide min video, og vi fortsætter næste gang. Og jeg tror lige, at min cobblestone lige er blevet slækket. Ja. Vi ses alle sammen. Hej. Hej. Til mig. Jeg har spillet på den her server ret lang tid.